Hos VTT producerer vi anlæg til industriel træbeskyttelse og tørring. Vores virksomhed karakteriseres af en meget flad organisationsstruktur, og derfor er vi hurtige i beslutningsprocesserne. Vi monterer og igangsætter vores anlæg ved hjælp af egne erfarne teknikere, hvilket sikrer kunden den bedste service. Ønsker du at vide mere om vores virksomhed eller vores service, så ring på telefon 97 18 10 88 eller besøg vores hjemmeside på www.vtt.dk. VTT, your partner in wood treatment technology.